Hej og velkommen til dette første tema og den første lektion i naturvidenskab på G-niveau. Det handler om stofopbygningen og de byggesten, alting er bygget af. Alting er bygget af atomer, og atomerne har nogle delelementer, som giver de evner, som stoffet har. Det kan du se mere om, hvis du bladrer lidt ned i MiBook-materialet og ser den video, der kommer hernede, atomets opbygning. Så du ser, hvordan atomer er opbygget af forskellige ting, protoner, elektroner og neutroner. Nu bladrer jeg lige lidt op igen. Heroppe er der nemlig en masse af de ord, der er relevant for det her emne. Og dem kan du lave et begrebskort af. Altså for eksempel, hvad er et stof? Stof er sammensat af atomer, så de to har noget med hinanden at gøre. Atomer, de bliver ordnet i grundstoffer. Og atomers, det er noget, der relaterer til atomer, og på den måde hænger alle de her sammen på den ene eller anden måde. Og der kan du med piler og forklaringer og andet lave et begrebskort, hvor hele det her det kommer til at hænge sammen. Du kan eventuelt bruge det værktøj, du så i lektionen før, som hedder Draw.io, eller du kan bruge dit Word-dokument eller andet. Det er bare ret vigtigt, at du har mulighed for at tegne i det, fordi der kommer nogle ting, der du med fordel kan tegne. Nu bladrer jeg lige lidt længere op. Hernede, der i tekst, her står der en masse af de ting, der bliver nævnt i videoen, men der står også nogle andre ting. Der står noget om det her. Det hedder det periodiske system. Det periodiske system er det system, hvor alle grundstofferne er med i. Og grundstofferne er det, der laver alle de ting, vi kan se omkring os. Vi kan se for eksempel H, det ligger heroppe. Det er brint eller hydrogen. Og det er ilt, det er hernede. Det er oxygen eller ilt. De to blandet sammen. 2H, det er H2. O, det giver vand. Så to ting, der normalt, hydrogen og ilt, eller brint og ilt, de to blandet sammen, det giver altså vand. Så på den her måde, så kan vi sammensætte alle mulige andre ting i verden. Når du nu har læst det her kapitel igennem og kigget rigtig godt på det, så er det lidt længere nede. Bladrer. Hernede. Det periodiske system som interaktiv link. Det vil sige, når man trykker her, så kan du trykke på de enkelte. Så står der lidt om brint herinde for eksempel. Eller der står lidt om ilt herinde. Sådan her. Og det er alt sammen Wikipedia-opslag. Så den her, det periodiske tabel, eller det periodiske system, den kan du altså bruge på den her måde. Du kan også se heroppe, at der bliver præsenteret noget, der hedder ikke-metaller og halogener og ædelgasser og halvmetaller og jordmetaller og alle mulige ting. Alle de her ting, de bliver præsenteret. Nu skal vi ikke bruge det her til noget. Vi skal bare vide, at ting er inddelt i nogle systemer her, og vi skal kunne finde lidt rundt i det. I de næste 2 kapitler, der skal vi bruge den her viden til at sammensætte forskellige molekyler ud fra de her atomer. Nu vender jeg lige tilbage til MiBook. Hernede er der de opgaver, du skal lave. Du skal lave de der begrebskort ud fra de ord, vi så lige før. Og så skal I komme med nogle forklaringer på nogle af de her forskellige spørgsmål. Det kan godt være, at nogle af spørgsmålene er svære at svare på, men så skal du give det bedste, du kan. Eller slå noget op, for eksempel kan du google det. Hernede forneden, der skal du lave en model af atomer. Der er altså et program her i sættet, hvor du kan lære at bygge et atom, hvor du kan sætte tingene sammen, så du prøver dig lidt frem. Jeg håber, det er der en hjælp.